vaccinerer vi imod Sandholm-lejren og dens hegn, som er brutale og konkrete udtryk for racismen i dag. Dem, der er løst, de går nemlig ned og river hegnet ned, så vi åbner lejren for alle. Der sidder asylansøgere bag det hegn, som både diskrimineres og behandles dybt inhumant, og det kan vi simpelthen ikke længere bare sidde og se på. Vi bliver nødt til at handle, og vi bliver nødt til at gøre noget. Kom nu hjem med jer! Og lad folk udføre det, som gør det gode for det her samfund! Rolig lidt på den anden vej! Du skal aflevere den gasgranat! Hvad er de der stadig peber, din idiot? Du skal tage det på fand! Hold, skal herned! Ja, det er godt. Vi skal nok få, at vi skal tage det op på det.